Velkommen. Velkommen til det her eksperiment, som det er at afholde en præsentationsdag som en online begivenhed. Jeg hedder Søren Aarlykke og er webmaster for Careware. Og min kollega Mikkel Svendt og jeg skal forsøge at holde styr på alle trådene i dag. Der er mere end 140 tilmeldt. Faktisk er vi 150 i alt. I beregnet dem, som skal præsentere for jer i dag. Og vi har deltagere fra Norge og Sverige, og også fra dele af Danmark, som normalt ikke har så nemt ved at tage en formiddag til Aarhus. Det er vi meget glade for. Men som nævnt, er dette et eksperiment, og der er mange muligheder for tekniske problemer i løbet af de næste lidt mere end 4 timer. Vi sidder jo mange forskellige steder i landet, og for nogle af oplægsholdere er dette også en ny oplevelse. Så vi håber, at I vil være tålmodige, uanset hvad der sker. Forhåbentlig får vi nogle erfaringer, som vi kan bruge i fremtiden til at gøre viden om velfærdsteknologi tilgængelig for flere og på andre måder. I vil efterfølgende få mulighed for at lave en skriftlig evaluering af, hvordan dagen er gået. Jeg vil benytte lejligheden til og sige minde folk om at holde deres mikrofon og kamera slukket, medmindre de skal holde oplæg. Og med disse ord vil jeg byde velkommen også til vores oplægsholdere og håbe, at alle får en god oplevelse. Vi starter med Rikke Gregersens præsentation om kognitiv stimulationsterapi. Rikke har valgt at lave en præsentation som en video, men er til stede og vil bagefter svare på spørgsmål, som I skal stille i chatten. Jeg vil forsøge at holde styr på, hvilke spørgsmål, der er kommet ind, og vil stille dem på vegne af jer. Velkommen til. På det her demensseminar, der skal jeg fortælle jer om kognitiv stimulationsterapi som en metode til at styrke kognitionen hos mennesker med demens. Mit navn det er Rikke Gregersen, og jeg er tilknyttet via University College. Demens påvirker et stort antal mennesker i Danmark. Cirka 90.000 danskere er ramt af demens, og tallet er stærkt stigende i de kommende år. Langt de fleste er ældre, men der er også en lille gruppe af yngre, der bliver ramt af demens. Og næsten 400.000 danskere er i nærmeste familie til en person, der har demens. Der er desværre ingen medicinsk mirakelkur mod demenssygdom. Og demenssygdommen vil uomtvisteligt komme til at påvirke den enkeltes hverdagsliv og dennes pårørende. Det kan fx være i starten af et forløb, at vedkommende begynder at have svært ved at huske aftaler og har svært ved at tage initiativ og ved at planlægge det, som vedkommende gerne vil i løbet af dagen. Demens er normalt at betragte som et progressivt forløb. Jeg har nok også fået et prædikat og lidt rigid forestilling om, at især kognitionen er der ikke noget at gøre noget ved. At det ikke noget, man kan behandle. Og det er egentlig det, jeg vil fortælle lidt om i det her indlæg, at der er i hvert fald mindst én intervention, nemlig den, jeg skal fortælle om i dag, hvor man godt kan påvirke kognitionen, styrke den og fastholde den for en tid på linje med antidemensmedicin. Ved demens rammes man af kognitive, men også ofte emotionelle og psykotiske symptomer. De kognitive symptomer kan bestå i for eksempel svækket hukommelse og opmærksomhed, en svækket orienteringsevne og dårlig sprogevne. Vedrørende sproget kan det være både en svækket evne til at forstå det, der bliver sagt til en, men også i forhold til at få kommunikeret det ud, man gerne vil. Og det er klart, at det kan have en,
en påvirkning i forhold til opretholdelse af sociale relationer. Det kan betyde tab af selvværd og tab af livskvalitet. Der er mange forskellige former af demens, hvor Alzheimers sygdom er den hyppigste. Men der er også forskellige grader af demens, hvilket man kan sige sig selv. Og den lette demens, der oplever personen påvirkning af dagligdags aktiviteter, men kan stadigvæk klare sig på egen hånd. Og så er der et moderat stadie, hvor personen bliver afhængig af hjælp fra andre, og en meget sværere grad, hvor kontinuerlig pleje og overvågning vil være nødvendig. Her vil personen helt sikkert være på et plejehjem. CST retter sig mod personer med let til moderat demens. Det er et gruppeprogram, hvor man mødes 6 personer med demens sammen med en gruppeleder. Det er et struktureret program med 14 sessioner, som kører 2 gange om ugen af 1 times varighed. Og det er udviklet af den professor, I kan se her på billedet, Amy Spector fra University College London. Det er i dag et ret udbredt program, som vi har været meget sene til at adaptere til danske forhold. Så det bruges i dag i næsten 30 lande. Og det har vist sig, det er jo evidensbaseret og har vist at have generelt en positiv effekt på kognitionen, som svarer faktisk til effekten af antidemensmedicin. Især har det vist sig at påvirke de sproglige funktioner positivt, og det er jo noget, der kan glæde, fordi sprogfunktionen jo har en meget stor betydning for at kunne opretholde sociale relationer. Og så er der nogle af studierne, der også har vist en positiv effekt på livskvalitet. Der blev i 2018 lavet et review, som faktisk sagde, at CST er den mest potente metode i dag, ikke medicinske metode til at fremme kognitionen hos mennesker med demens. Og så er det som sagt vist, at det virker på linje med antidemensmedicin, men i modsætning til medicin har den her metode ingen kendte bivirkninger. Der er udbredte læringsteorier, der siger, at vi særligt lærer i samspillet med andre. Og det at lytte og forstå i en samtale er stærkt kognitivt stimulerende. Så det skal vi ikke underkende betydningen af det at være i en gruppe og sidde og have en dialog sammen, at det er noget, der kan påvirke kognitionen. Så sammen med de 18 nøgleprincipper, jeg skal præsentere jer for, så er det her noget af det, der kan være ligge til grund for nogle af de gode resultater, vi har set på baggrund af CST. CST bygger på 18 nøgleprincipper, som gruppelederen skal følge. Her har jeg blot nævnt 4 nøgleprincipper. Nemlig at CST-sessionerne skal være mentalt stimulerende. Men de skal udfordre tilpas, uden at deltagerne oplever nederlag. Og så skal CST være i stand til at kunne fremme nye idéer og tanker og associationer ved deltagerne. Der skal være fokus på synspunkter og meninger frem for fakta. Hvis man fokuserer på fakta, så kommer netop deltager med demens hurtigt til kort og oplever nederlag. Og så skal det være sjovt og morsomt at deltage i CST. Gruppelederen skal være anerkendende og udfordre tilpas. Og det kan vedkommende jo netop gøre ved, for eksempel hvis der skal sammenlignes billeder af personer, hvor man spørger til ligheder. Så hvis de deltagerne ikke kan se, hvem personerne er, så er det ikke det, man tager udgangspunkt i. Så er det måske mere i, om
personerne har store næser eller små ører. For at fremme nye idéer og refleksioner, så er deltagerne nødt til at forholde sig til verden i dag, og hvordan de tror, og hvordan det bliver ud i tiden, og trække spor tilbage i tiden. Det kunne være et emne omkring fysisk aktivitet, hvor man i gruppen får en dialog om, hvordan man holder sig fysisk aktiv i dag. Det kunne være en snak om de her elløbehjul, man ser i gaderne i dag, og hvordan man fik sved på panden før i tiden, og hvordan de tror, at man vil være fysisk aktiv om 5-10 år. Jeg vil nu vise en lille bid af en engelsk CST-gruppesession. Prøv at lægge mærke til gruppelederens måde at være anerkendende på. Although people find familiarity in faces they recognize, the focus for this session is generating discussion around them. It's not really about knowing who the person is, but it's just seeing if you can make any similarities between them. Anything that you can see that they've got in common. Pat just made a really good point. She said that the gentleman and the lady in the middle, the queen, they've got determined mouths. Which is quite an interesting comment. I imagine they could be quite difficult. You think they're difficult? Yeah, never mind the age. Look, he looks so old. You think they're saying that he looks old? Yeah, he looks old, you know, now, Prince Churchill, doesn't he? Mm-hmm. Yeah. Yeah, that's Churchill, isn't it? I think so. Yeah. Yeah. Churchill. Yeah. So, Harry and Iris, is there anything that you can say is similar between the three of them? Is there any similarities that you can see between any of them? I can see the eyesight, you know. No. Yeah. You think they've got similar eyes? Yeah. Okay. And what about you? She made a good point then. Well, I don't know his name though. That's Prince Charles. Prince Charles. Charles. Queen's first son. Queen's. But the thing is, He doesn't look happy. The photo tells me he doesn't look happy. Okay. Look at all the wrinkles. That's his age. And look at the mouth. Yeah? So we said that they've got determined mouths and they've got similar eyes. Yeah. These two are then related, aren't they? Because Catherine said that that's her son. Yeah. Yeah. Is there any other similarities? For him, or which one's the odd one out, would you say? Must be difficult. Because she's female. Female, yeah. So we've got the queen that could be the odd one out because she's female. They're strong and he's not. Pat thinks that Prince Charles is weak. Der er en række internationale anbefalinger af brugen af ACST til mennesker med demens. Og her kan jeg måske bare nævne de seneste to. Det er World Alzheimer Report fra 2012, der siger, at CST bør tilbydes som sædvanlig praksis til mennesker i tidlig stadie af demens. Og NICE-anbefaling fra juni 2018, der siger, at kognitiv stimulation er den eneste ikke-farmakologiske intervention, der kan anbefales til at forbedre kognition, uafhængighed og velbefindende. Det er også værd at bemærke, at i England der tilbydes CST fra 85% af landets udredningsenheder. Og CST anføres som en type 1-standard. Hvis indsatsen ikke tilbydes, vil det udgøre en markant trussel mod sundhed, rettigheder, værdighed samt tilbud om evidensbaseret behandling. De har også en lidt lignende standard i forhold til det, vi kalder vedligeholdelses-CST. Der siger de, det er en indsats, som forventes at blive tilbudt i demensomsorgen. CST anbefales også fra dansk side. Og blandt andet så bliver CST nævnt som en ud af få non-farmakologiske interventioner, som evidensbaseret intervention ved demens, af Sundhedsstyrelsen.
Den er også nævnt positivt i National Klinisk Retningslinje for 2013. På trods af det her har vi været temmelig langsom om at få introduceret CST i Danmark. I 2018 fik vi penge hjem fra Trygfonden til at kunne lave en dansk model af det engelske certificerede CST-program. Den danske CST-model tager udgangspunkt i den certificerede engelske model, men hvor vi så har fulgt en international guide for at kulturelt adaptere den til danske forhold, så det bliver målrettet og relevant for danske deltagere. Den er lavet i samarbejde med en lang række nationale og lokale demenseksperter, og der er afholdt to workshops. Den er jo sidenhen så afprøvet i fem kommuner, som også har været repræsenteret med deres fagprofessionelle og pårørende og borgere med demens til de her workshops. Det har mundet ud i den her manual, I ser i højre side over den danske model. Vi fandt ved testning af den danske model i de fem kommuner, at kognitionen hos deltagerne i gennemsnit rykkede sig i positiv retning, det vi siger to memse point. Det er en skala, der går fra 0 til 30, og at rykke sig to memse point svarer til effekten af antidemensmedicin. Nu er det jo kun pilotstudie, vi har lavet, men vores resultater lever til fulde op til de mere valide data, man har fra udlandet, så de stemmer helt overens. Det vi også kunne se i vores pilotstudie er, at mere komplekse sprogfunktioner blev styrket ved deltagelsen af CST i de her fem kommuner. Vi var ikke i stand til at se en ændring i livskvalitet for deltagerne. Så sammenlagt vil vi sige, at vi har udviklet en relevant dansk version af gruppe CST, som både deltagere og fagprofessionelle har fundet meningsfuldt at deltage i. Og det ved vi også ud fra nogle interviews, vi har holdt efter. Her er et lille udpluk af nogle af citaterne. Blandt andet er der en deltager, som udtalte: "For det første skulle man være sikker på, hvad man hedder hver især, og hvor kommer du fra, og sådan nogle ting. Det var ideen, at man også selv skulle udtrykke sig. Ja, det synes jeg, det har været nogle rigtig sjove formiddage, vi har haft. Alle har været på dutterne og ville komme først, hvis der var noget." En fagperson har udtalt: "Ja, efter tredje gang, der gik snakketøjet jo simpelthen, så vi nogle gange måtte indføre, at vi skulle have fingeren op, inden vi måtte sige noget." Et citat fra en pårørende: "Det var en fornøjelse at se, hvordan ens hustru kommer glad hjem fra de her møder. Ja, jeg var lige ved at sige, næsten helt oppe at ringe. Man kan fornemme, at de virkelig har haft det sjovt." Her og nu har vi jo udgivet sig en manual til gruppeledere, der gerne vil gennemføre CST for danske deltagere. Vi har etableret landsdækkende en-dags kurser, så det er billigt for praksis og erhverv, så den her metode. Og så søger vi PT i fondsmidler for at kunne lave endnu flere studier i CST, før vi skal have det nationalt implementeret. Så vil jeg også her på falderæbet lige nævne, at vi deltager i et andet CST-projekt, der forsøger at lave CST med digital understøtning, som kan bruges i forhold til hjemmebaseret CST og til vedligeholdelses CST.
Jeg vil slutte af med at vise en lille video omkring det nye projekt, vi er involveret i, omkring interaktive teknologier til afholdelse af. CST, det står for kognitiv stimulationsterapi, og MTC er gået ind i det her projekt, fordi der er et enormt stort behov ude i kommunerne for, at borgere i eget hjem, borgere med sygdom og demens, kan få den her terapiform. CST-konceptet består af 18 nøgleprincipper og går ud på at fremprovokere nye tanker og nye associationer ved, at man trækker på tidligere erfaringer. CST er rigtig godt, for jeg oplever, at borgeren får snakket rigtig meget. Det giver noget mod på at kunne tale, selvom man måske har nogle udfordringer med at tale, eller man har nogle udfordringer med hukommelsen. Det her det er et af vores circular co-creation projekter, hvor vi jo har små og mellemstore virksomheder med. Og så har vi forskningsinstitutionen via University College med, og så har vi Syddjursko med som en offentlig partner. De erhvervsmæssige formål, jamen det er, at de her virksomheder skarpt får udviklet nogle produkter, nogle teknologier, som kan gå direkte ud i borgerens eget hjem og er intuitiv og let at anvende for både borgere og pårørende. Vores rolle har været at udvikle applikationer til at stimulere. Det vil sige, at vi laver applikationer, som de kan aktivere og interagere med. Ved hjælp af det kan få stimuleret deres kognitive niveau. Vores rolle for VIA University College er at indgå med ekspertviden. Dels i forhold til den danske model, men også i forhold til demensfeltet. Og så deltager vi også i forhold til evaluering. Vi er et klassisk produktionsselskab, der producerer tv-programmer og film og medieindhold. Og så er vi særligt interesseret i et område, vi kalder film i velfærden, hvor vi udvikler og producerer film til mennesker med særlige udfordringer. Vi har simpelthen brug for at udvikle noget, så de kan arbejde med det derhjemme sammen med deres pårørende. Og vi ved allerede nu, at der er et enormt stort sammenspil mellem borger og en pårørende, når de får det her ind i eget hjem. Det er vigtigt at få CST-programmet hjem, og det her det er jo en nem måde at komme ud med noget teknologi, som kan guide dem igennem sessionerne. Det er den digitale coach, der er på en måde underviseren, som hjælper en igennem sessionerne. Så man kan have det sjovt sammen og diskutere, uden at der er en, der bliver læreren eller underviseren på den måde. Den digitale coach er en digital person, som kan være med til at guide de her mennesker, der skal bruge CST-forløb i det private hjem. Den kommer til at bestå af en person, der taler til en igennem en video på en tablet, og guider en igennem hele det her forløb og de ting, man skal gennemføre i løbet af sådan en session. Jeg vil gerne takke alle de aktører, der har bidraget til validering af den danske model. I kan se dem her på venstre side. Og ligeledes vil jeg gerne takke de gode samarbejdspartnere i det nuværende CST-projekt, som I kan se her på højre side. Tak for jeres opmærksomhed. Og man er meget velkommen til nu at stille nogle spørgsmål i chatten. Vi har stadigvæk lidt tid til at nå at stille Rikke nogle spørgsmål i forhold til oplægget. Der kommer et spørgsmål her, Rikke. Kan du høre mig? Jeg kan godt høre dig, ja.
Fint. Det første spørgsmål, Laura spørger, hvem vil have mulighed for at blive uddannet til at lave CST? Det er der faktisk en bred skare af fagfolk, der godt kan uddanne sig til. I primære sektor, der vil det typisk være en ergoterapeut, men det kunne også være en sygeplejerske eller en fysioterapeut. Altså det kræver, det er, at man har lidt flere for at køre gruppeprocesser, og selvfølgelig så holder sig til de her 18 nøgleprincipper, som er ekstremt vigtige for at kunne fuldføre CST på en respektfuld måde. Men der er så mange faggrupper, der kan gå ind og være gruppeleder til det her CST. Okay, tak for det. Jeg håber, det var svar på dit spørgsmål, Laura. Det næste spørgsmål, det er fra Kirsten, der spørger, om der er lavet undersøgelser over, hvordan den digitale coach påvirker mennesker med demens, eksempelvis i forhold til, at der er lyd fra en tablet. Nu er vi jo ikke færdige med vores projekt endnu, men det vi gør, det er, at vi har stor grad af brugerinvolvering undervejs, så vi holder nogle mikrotest, hvor demente personer og deres pårørende, de faktisk afprøver det her program. Og den læring, den tager vi med os, så vi hele tiden udvikler, så vi er sikre på, at vi ikke laver noget, der flimrer for meget. Men for os har det jo været dybt interessant, det her med, kan vi virkelig erstatte sådan en gruppesession med en digital coach, hvor vi måske sætter nogle par sammen. Det har vi været meget spændte på, men vi tror på, at det kan lade sig gøre. Udfordringen er jo, at det er svært at se ansigtsmimik og holde en samtale i gang, når det er en digital coach. Men vi synes, at der er et stort behov for, at pårørende også kan være med i CST-sessioner, og det kan være svært at komme hjemmefra. Så vi har hele tiden vidst, at der er et kæmpe potentiale, hvis vi på en eller anden måde kan lave noget, der er digitalt. Vi er ikke de første, der gør det. I England har de også prøvet at lave noget, der er digitalt. Og den erfaring, der ligger derfra, det er, at demente mennesker og deres pårørende, de synes, at det er enormt spændende at deltage i, også når det er hjemmefra. Det giver øget livskvalitet, men indtil nu har de ikke kunne se en kognitiv effekt, men det har sin berettelse også uden den kognitive effekt. Vi vil så gerne med vores digital coach også have en kognitiv effekt. Så jeg kan ikke svare indtydigt på, om vi lykkes, men vi prøver, og vi tror på det. Super fint. Tak for det, Rikke. Det næste spørgsmål, det er egentlig Heidi Damgaard, der spørger, om kan man bare gå i gang med CST, hvis man har manualen for det? Det er sådan, at for at må køre et CST-gruppeforløb, så kræver det, at man har den her korte en-dags uddannelse i det. Så man må ikke bare begynde at oversætte manualen, og så bare selv gå ud og afprøve. Og grunden til det er, at vi har været igennem en lang proces i forhold til at sikre os, at den manual, den virker. Den er jo lavet i et kæmpe samarbejde, og har været afprøvet og testet. Og det, vi kunne se, inden manualen kom, det var jo kommuner, der selv forsøgte at oversætte og selv gå i gang. Og det kan være lidt uheldigt, fordi vi skal sikre os, at vi har et forløb, der virker og som er målrettet deltagere. Blandt andet så har vi jo kunne se, at Statens Institut for Folkesundhed har evalueret et projekt i Københavns Kommune, inden den danske manual var på markedet. Så der har de sig selv oversat og selv gået i gang, og så har de fået en engelsk uddannelse i det, men som ikke er målrettet danske borgere. Og evalueringen, den er kommet frem til, at de faktisk deltagerne ikke helt forstår, hvorfor de er med i det her CST, ikke helt ser nødvendigheden af det, og der er heller ikke nogen kognitiv effekt.
Og det er jo rigtig ærgerligt, når vi har et koncept, der virker, og af samme grund er det certificeret. Var det svar nok? Ja, ja, det tænker jeg da ikke. Der er egentlig måske et opfølgende spørgsmål her fra Maria Kruse, der er lidt i samme boldgade. Altså, hvad koster sådan et et-dags kursus, eller hvordan forløber sådan en kursus her? Kan du sige noget om det? Jeg kan ikke huske den specifikke pris. Jeg tror, den er oppe i omkring... Jeg tror, den er oppe i 2.000. Nu er det ikke mig, der kører forløbende. Den er udliciteret til altså vores efter-videreuddannelsesafdeling. Men det kan jeg jo sagtens, hvis der er noget kommunikation, I må gerne skrive og ringe til mig, så kan jeg komme med de her opfølgende oplysninger. I kan også søge på det på Google, altså via University College og så CST. Og vi har jo undervisning, som faktisk dækker hele landet, fordi vi også har nogle uddannere, for eksempel på Sjælland, der sidder klar til at afholde de her forløb. Og det er jo, eftersom det kun er én dag, så er det jo en billig intervention. Det kræver blot, at man kan sige, for eksempel kommunerne, de har ressourcerne til at afsætte personalet på de dage, hvor sessionerne de foregår. Tak for det, Rikke. Der kom faktisk lige, Anja skrev lige, at det koster 2770, så det er jo en meget skarp kursuspris, må man sige. Det var dejligt, Anja. Tusind tak, fordi du lige undersøgte det for mig. Det næste spørgsmål, jeg tror lige, vi kan nå en mere, før Søren måske bryder ind. Men det er fra Anne-Lisbeth Pedersen. CST er afprøvet i 5 kommuner. Hvordan implementeres CST i alle landets kommuner? Hvordan bliver det endnu mere udbredt, end det er nu? Jamen, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Der ligger jo simpelthen så meget evidensbaseret viden fra udlandet, og nu har vi jo taget det allerførste skridt, i og med, at vi har fået lavet en dansk manual, og vi har nogle særdeles positive pilotresultater. Men det er jo sådan, når man laver sådan nogle forskningsprojekter, og inden man laver national implementering, så skal man have det op i et det skal opskaleres, så der er langt flere deltagere med. Og det søger vi penge til i øjeblikket, og det mener jeg er nødvendigt, før vi kan lave national implementering. Så vi har søgt penge til også at se på, hvad er fremme og hvad er barrierer i forhold til at kunne implementere CST. Og vi har en hel masse andre vinkler på, hvor vi også går ind og undersøger i forhold til, hvordan pårørende de oplever at have en dement ægtefælle, der deltager i et CST-forløb. Og vi har noget hjernescanning, så vi giver fuld power nu til at få endnu mere viden omkring vores danske version af CST.